Meldinger fra Vordingborg vidner om akutte allergiske reaktioner og respirationsproblemer blandt ældre borgere. Du kan aldrig vide, hvornår verden forandrer sig. Men øjenvidner fortæller, at symptomerne kom efter et voldsomt regnskyld. Men når den gør, skal du være klar. Der er noget i regnen. En virus. Hvor skal vi hen? Lyd! Vi er der om lidt! Kom. I sikkerhed her. Er jeg den eneste, der kan løse det? Der er ingen, der må finde Rasmus. Han er nøglen til det hele. Jeg kommer tilbage så hurtigt, jeg kan. Det lover jeg. Er der gået 5 år? Far kommer ikke. Jeg vil ud herfra. Vi tager dem med. De ved, hvor der er mad. Alle blev slået ihjel, da regnen kom. Dem, der ikke døde med det samme, de er nødt og smidt i en helvedes masse, end de selv krassede af. Du skal finde den bunker inden solnedgang. Det eneste, jeg er ansvarlig for, er Rasmus. Du tror, at verden er som før. Det er den ikke. Få nu til skøj! Hvad fanden er I for nogle dyr? Du må spille. Snart din fod rødt vand. Du fucker med dig, Martin. Ejer hun dig? Der er ikke nogen, der ejer hende i den her verden. Det handler jo ikke bare om at overleve. Det handler om håb.